Ja, vi har så valgt at analysere YouTube, og YouTube det er simpelthen bare en hjemmeside med, hvor du kan se alle mulige film fra tutorials til ja, et eller andet sjovt. Og så kan man abonnere på forskellige kanaler, dem du vælger at følge. Så er jeg for eksempel en jeg synes der laver noget godt komedie her, og så Red Bull, fordi der er nogle fede videoer. Og så er der anbefalede videoer over i den side. Og så er der også anbefalede videoer på min startside. Og du kan søge på forskellige videoer. Og så kan du så her se, hvor mange views den har, og likes og dislikes. Og så kan du kommentere på videoer lige nede under videoen.